Tolly-ho! Nå. Jeg fandt nogle grusveje herude bag ved mig. Det I ser foran, det er Gødstrup Supersygehus. Desværre så kender jeg den lidt for godt. Desværre. Men det er sådan det er, som når man har stomi og haft komplikationer. Men hvad der prøver at knække dig, det gør der kun stærkere. Og det vil jeg gerne opfordre alle folk til at huske over, når de oplever noget hårdt. Herude bag ved Gødstrup sygehus, der er der nogle rigtig fede veje. Hvad jeg sådan kender for, det kan være, at vi kører bilen, altså man bare ude på sådan en lille slendretur. Og planen var sådan set den aften, jeg var ude at køre, at jeg bare vil tage de her små snod landeveje derude af, og så lige så kommer jeg forbi et vejskilt, hvor jeg kan se det i grus, og så prøver jeg at kigge på, jeg stopper op og kigger på Maps for at se efter. Der er ikke noget privat skilt eller noget som helst, så jeg tænker, okay, lad os prøve det. Og så kørte jeg den, og så er det faktisk en super fed lille grusvej. Der er nok ikke så meget længde i. Jeg ved ikke, hvor mange kilometer den er på. Og så skal du lige krydse den anden vej, så kommer du på et andet stykke. Jeg vil måske skyde på, at vi er ude i en 5-6-7 kilometer. Sådan noget. Men det var mega fedt. Så der tænker jeg lige, vi tager ud i dag igen. Og der, når jeg går i gang med det, så er det der, hvor jeg sætter moden i, eller jeg sætter motorcyklen i det, der hedder gravel mode. Det er jo nok sådan, man skal sige helt korrekt. Og det er jo så der, hvor den justerer ind med power, throttle og engine brake og traction. Og så er det også med, hvad den ligesom sætter suspension, støddæmmerne til. Da den her, den er jo elektrisk, og der er det her med throttle, hvor det er sådan, den har jo DCT, automatic gearkasse, og de videoer, jeg har set af de her dygtige YouTuber, motorcykelkører, entusiaster, som der ligger og kører på dem her, der har prøvet det med, de siger, at det her det er overraskende godt på grus. Altså, de savner på ingen måder deres gearne, altså manuel gear, når de først har vendt sig til det. Der er 2, der siger det, men de har kun kørt på den i en dag. Alle de andre, der faktisk er ekstremt dygtige til det her, de får lov til at låne dem i 2-3 uger, og de siger, at efter de der par uger, der savner de ikke DCT, eller så savner de ikke manuel gear overhovedet. Så og jeg har aldrig kørt på grus før, og det er min første motorcykel med DCT, så jeg tænker, at det her det er en læringsproces for mig, hvor jeg sådan, at jeg ligesom bare skal lære at køre på grus med automatic gear. Og så stole på, at det Honda, de har gjort her med African Twin, det er bare spiller. Og det er jeg faktisk slet ikke i tvivl om, for jeg kan se, at der er rigtig mange, som der skamroser det her, især den her model her, til at køre offroad. Der Sports Adventuren, den har de jo gjort meget mere landevejsbaseret med den 19-tommer forhjul, hvor de siger, at den er meget mere følsom. Den her, det er lidt ligesom at køre på en lidt ligesom når du kører på en lastbil. Så kommer vi her. Yes. Sådan, nu skal I bare se her. Og så sætter jeg den lige i Tour, Urban, Gravel. Der, bum. Og så tjekker jeg lige op. Alle settings, de er nu ændret. Power er det laveste. Engine brake også den laveste. Traction, den er nede. Den er faktisk lige lidt lavere end. Og så er der ABS Offroad Mode. Og så er der Suspension. Den er på Soft. Og så er det der med, at de siger, at man skal prøve at stå op. Det prøvede jeg ikke sidste gang. Der sad jeg faktisk ned. Og der siger de det her med, at det er mere behageligt for røven. Og jeg er altså ikke den, der kører super hurtigt på det her lige nu. For jeg skal jo lige vende mig til det her med at stole på motorcyklen. Så det der med at skride røven ud af det her, det må altså lige være
noget, der kommer om et par tusind kilometer. Tænker lidt, jeg kan faktisk godt mærke det der med det her med, det føles faktisk ekstremt godt at stå op i stedet for. Den der ujævnhed, der er med røven første gang, hvor jeg blev sådan meget usikker. Så skal jeg lade være med at kigge lige ned foran, hvor jeg kører. Så skal jeg prøve at kigge langt ud foran, hvor jeg er på vej hen, og ikke hvor jeg er i gang med at køre lige nu. Mens jeg så står op. Stadigvæk jeg holder mig på de der 35 km/t. Jeg tænker lige første gang, grus, stå op. Så skal jeg ikke til at begynde. Og sidste gang der fik jeg den alligevel op på en 40-50 km/t. Men det er jo også meget med en vaklende røv. Og så siger de også det her med at lægge sig. Lave den her modvægt her. Og det kan jeg faktisk mærke, det er sådan helt naturligt. Det de siger, det er det man vil gøre. Hvis der er nogen af jer, der ser den video her, og så siger, du Rasmus, det er pænt meget forkert. Så endelig lige give nogle fif nogle pegn. Jeg kunne jo lige dele den her i gruppen grusentusiaster. Lige prøve at se efter, om der er noget feedback her. Men det her, det føles faktisk ekstremt godt at stå op. Det var noget, jeg godt kunne komme til at blive bekendt med. Og her vil jeg gerne lige sidde ned. Den bliver lige dicey nok. Og så op igen. Og bare helt forsigtig. Hvad sker der, hvis man lige... Oh shit. Det her, det er fandme fedt. Okay, så den vil også gerne fremad. Men jeg kan også godt mærke, at den er sløv på gassen i forhold til, hvad den er, når jeg bruger tour mode, eller jeg bruger min egen user 1 ude på vejen. Der har jeg throttle response, der er noget skarpere. Så jeg kan godt mærke, at der skal mere vrid i håndtaget, før at den bliver levende. Okay, nu er jeg alligevel oppe at køre 45 cirka. Det er sådan set ikke med vilje, det føles bare lidt mere naturligt ved alt noget. Sådan. Nu kan jeg godt mærke, at den bliver lidt levende, fordi gruset det er løst. Og det er også det, der de fraråder folk til at lade være med at lægge sig inde på midten. Jeg kan da se, der er der andre end mig, der kører her. Det er jo godt lige nogle motorcykeltracks. Jeg håber fandme, der er nogen, der har kørt her, siden jeg har. Det der en uge siden, jeg kørte her sidst. Sådan der. Og så... Jeg kan godt mærke, at den er sløv nu i det her gravel mode. Det kan jeg tydeligt mærke. Herude på vejen, der vil jeg sgu nok sætte den i... Der vil jeg nok sætte den i tour eller user mode. Den har også en offroad mode. Og det skulle vist nok være sådan lidt en form for race til dem, der er rigtig dygtige. Hvor kan finde ud af det. I hvert fald være sådan, jeg sådan ligesom kunne forstå. Så er den der Vejkirkevej. Der kommer lige herhen. Og så den anden vej. Lige her nemlig Vejkirke. Yes. Og der hvor den slutter og kommer på asfalt, det er fandme flot faktisk. Ja. Jeg håber ikke det her det blæser alt for meget ned i mikrofonen. Så kan vi lige endnu en gang. Og op og stå. Og så er det bagbremsen, jeg skal stole på her. Lige så forsigtigt med foden. Yes. Det er ikke fordi, jeg slipper. Og så kan jeg godt se, så er der bare sådan lige stræk, hvor jeg i teori bare burde gøre sådan noget der. Men altså... kommer der. Jeg ved ikke, om jeg burde
få hævet styret lidt, nu når jeg er så høj, som jeg er. Jeg synes sådan set, det der med, at jeg ligesom går lidt ned i knæ, så synes jeg faktisk, at jeg synes, jeg står ordentligt. Men jeg ved ikke, om de der par centimeter, om de lige kunne gøre forskellen, for at jeg slapper lidt mere i kroppen. Det der med at lade være med at være... Jeg må ikke være sådan helt stiv som en bræt og lade mig forover. Jeg skal være en lille smule bagud, så jeg også ligesom kan se ned. Se det hele der her. Jeg er heller ikke rigtig footpegs. Jeg har de der helt standard Govinoen. Jeg har overvejet, at man skal have sådan nogle spikes, sådan nogle aluminiums. Der har en lidt større plade. Jeg har spikes, så min fod ikke kan smutte. Men det er ikke fordi, at jeg har tænkt mig at tage på sådan noget tæt. Ja, de der 40 km i timen, og det her, det har jeg sådan set. Det her, det synes jeg, at der er hurtigt for mig. Så hvis der er sådan nogen der skriver, det er kraftigt min bedstefar, han kører hurtigere end det der, så er det er helt fair, at han gør det. Og så er vi oppe igen her. Så var der lige noget grusvej her. Ej, ved du hvad, vi skal fandme ned til den kirke der. Der er kraftigt flot. Altså, det er ikke bare lidt flot, det er ekstremt flot. Og lige at tjekke det ud, hvad det her. Herhenne, det her. Prøv lige at tjekke det ud, mand. Øj, shit, en udsigt. Prøv lige at se der. Og bo lige der, eller bo der. Der er med send for alle pengene. Nå. Nå, lad os se at komme hjem. Jeg fandt en setting inden, for jeg sad og rodet godt og rundt med det her med lyd og volumen og det her. Og der er sådan en auto-lyd til motorcyklen, der siger, at når du har dit intercom på, og du hører musik, vil du gerne have, at i takt med, at du kan hurtigere, altså så stiger lyden. Og det sagde jeg til. Det fungerer faktisk super godt. Og det fungerer overraskende bedre på den her, synes jeg, end det gør i biler. Det der i biler, synes jeg ikke, der er en skid af. Jeg tror også nok også, de nye biler, de enten så har de bare automatik, så man ikke kan slå det fra, eller også simpelthen droppe det, fordi det var bare pivringen. Men det her, det var lige sådan en... min første grustur. Jeg kunne godt bare have været kørt retur, og så tage nøjagtigt samme grusvej tilbage igen. Men skal vi lige tage noget motorvej hjem? Det kunne vi jo godt. User 1, user 2, ture. Og der er sådan en rigtig dejlig sporty. Og så lad os lige... Vi kan godt lige knalde den i sporten. Vi tager lige en æresrunde for ham lastbil der. Så kan vi lige få en ordentlig acceleration. Fordi den her, den er satan gerne sjov. Skal du også op? Kom så. Nej, ja, det er med prøveplader det hele. Hello, my friend. Juhu! Det er fedt, det der. Nu vil lige knalde i drive.
det der er, når jeg kommer hjem, så kommer der til at komme noget ekstra udstyr på den her. Jeg har bestilt de der upper deflectors, det er sådan noget. På Adventure Sport er det bygget i designet, der er det bygget i skærmen her, så sagde du har den her. På den her, der kan man købe det som sådan et stykke mørk plastik. Det synes jeg også, der ser fedt ud. Jeg håber, at det kommer til at se fedt ud. Ellers er det sgu da ikke værre, end jeg kan få den folieret, så den bliver hvid. Men jeg tænker, at det kommer til at se cool nok ud. Jeg har set det på nogen i hvid, og jeg synes, det ser fedt ud. Nå, det skulle give mig noget mere beskyttelse. Jeg kan mærke her, ingen vind. Det vil sige heroppe ude på min arme, der kan jeg mærke vinden, og den sådan river og rykker i mig. Og det glæder jeg mig til, at der forsvinder med det her motorvejskørsel. Fordi dem, der siger, at den kører som en drøm på motorvejen, jeg har set deres videoer, de har de upper deflectors der. Udover de der upper deflectors der, så har jeg også bestilt større handguards til, at jeg kan få lidt mere ro her. Og jeg kan også godt mærke, hvordan vinden ligesom. Det vil jo bare være nice. De bliver bestilt i hvide. Så har jeg bestilt i komfortsæden. Og det er lidt fordi, at nu jeg har haft et par ture, hvor det er sådan, at jeg har kørt relativt langt, sådan 1,5-2 timer ad gangen. Og der kan jeg godt mærke, at et lidt blødere sæde, det vil lige, og et lidt større sæde. Og det her komfortsæde her, det er sådan en, som der sidder på Sports Adventure, tror jeg også nok, fordi at Sports Adventure, der kan man ikke købe sådan en komfortsæde. Fordi komfortsædet på den her er 8% større, og den er 1,5 cm højere. Og det er jo det fede, det er altså for en endnu højere sædehøjde. Og jeg er høj. Det kan jeg godt lide. Jeg har ingen problem med at kunne nå jorden, når jeg sådan, at jeg bare holder. Så den 1,5 cm sker der intet ved. Og så er de her tasker. Desværre, MC Syd, jeg var nede og få lavet 1000 km service, og jeg fik centerfod på. Og de var kommet til at bestille. De havde byttet et bogstav. De havde, jeg tror det var Z til allersidst, hvor der skulle stå et A. Og når de bestilte det som Z, så vil det bare sort taske, de passer til andre Honda-modeller. Hvorimod A'eren har African Twin Vroom staffering på. De er mega, helt lige skabet, mega fede. Og det skal jeg på. Så det jeg går og overvejer, og her må I godt lige, jer der ser videoen til den her del, I må gerne lige komme med. Jeg overvejer, skal jeg også have engine guards på? Engine guard crash bars. Og skal jeg have top crash bars på? Jeg ved ikke, hvor engine guard og engine guard pladen synes jeg ikke, der gør noget imod udseende. Jeg synes faktisk bare, at den kommer til at se lidt mere rugged ud. Men de her bars, der er heroppe, der kommer til at gå op på motorcyklen. Jeg kan ikke helt beslutte mig for, om det så tager lidt det fede af looket. Er man så ude i, at de skal lakeres? Skal de lakeres i en sort farve? Skal de lakeres hvid perlemor, ligesom cyklen er? Eller det er bare sådan lidt... der er bare mange... ja. Jeg vil ikke have noget imod. Jeg var nået dertil, og jeg tror også, jeg har nævnt i en video, hvor jeg sådan, at jeg har ikke bestilt med rallypakke og alle de her ting her. Hvor jeg sådan, så kunne jeg have fået alle tingene på. Men jeg var nået dertil, at jeg tænkte, det jeg synes, der er nødvendigt at få på. Fordi at den der, den pakke, hvor du får crash bars og alt det her med, der får du ikke de tasker med. Der får du heller ikke op af det flægt tilbage. Det er så at sige, så er jeg ude i at købe en pakke, og så skal jeg købe noget udstyr ved siden af kontra, måske købe noget løst udstyr, få det monteret, og så, så koster det samme, som en pakke vil gøre, men at det er mig selv, der sådan sætter det sammen. Sådan, så efter noget tid med motorcyklen, så ved jeg ligesom, hvad jeg, sådan, at jeg synes, at jeg mangler på cyklen, og hvad jeg ikke mangler på cyklen. Jeg var lidt nået der til den der squid oiler til kædesmøren, sådan en elektrisk en. Nej, jeg tror sgu ikke, jeg er gammel nok til at få sådan en, for at være helt ærlig. Jeg kan godt smøre min egen kæde, og jeg tænker også det der med, og hvis man så skal på en lang tur, der siger, at du skal på en ferie, sådan en uge, hvor man skal ligge og køre en 3-4.000 km, så er det jo bare lige at have sådan et kædesmørsæt med i bagagen. Altså, nu er jeg jo på trods af alt sømand, jeg ved godt, hvordan man pakker lidt til en måned, så en uges ferie skal virkelig ikke fylde ret meget for mig. Når jeg kan have til en hel måned i en rejsekuffert.
Så tror jeg også nok godt, at jeg også godt kan have det ene i 2 pæne tasker, og så eventuelt en bagsæde toptaske. For nej, jeg skal ikke have en topcase om bagpå. Glem det. Der er jeg ikke. Jeg er ikke kommet dertil, at jeg skal have sådan en, på grund af, at man gerne vil have en hjelm til at ligge dernede. Den her, den kan sgu sjovt nok holde en hjelm. Og så kan jeg tage den med mig. Hvis det er. Og den kan også være i de her sidetasker. Men sidetaskerne, de kommer kun på, når jeg skal bruge dem. Nå. Det var lige min lille anden gang på grus video. Hvis I har noget feedback eller noget I tænker der kunne være værdifuldt for mig, så endelig skriv i kommentarfeltet.